Hello, Twitch. James, man. Ich geh nur noch Twitch. What the fuck, Red? Was? Da ist Nagel. Du schnarchst gerade, Mann. Ja, Ja, wie klar. klar. Ja, snakker sgu da, Kan mand. du høre Ja, mig? jeg kan godt høre dig, Jens, for helvede, mand. Kan du høre mig? Ja, jeg kan så. Undskyld. Okay. Du er med til at bare til lobby, hvis det er det, du er ude i. Jamen... Jeg skal så lige have en af mine venner med, hvis det er. What the fuck er? Okay. Mein Name ist Markus HD. Ich wohnst in Randers. Ich bin ein Scooterboy. Ich habe eine große, ich bin hvordan siger man 20? 20 Jahre alt. Yes, det er min tyske eksamen for 10. klasse, guys. In a nutshell. Wohnst, ja, betyder det ikke, man er født et eller andet sted? Det ved jeg ikke. I don't know, man. Jeg ved det sgu ikke. Eller kommer fra. Ej, hold. Det er sgu da vildt tysk, man. Hvad snakker jeg om? Jamen, jeg har ikke sagt, at det er billigt. Jeg kan eller sådan noget. Jeg har 100 penge. What? What the fuck? Hvorfor? Nå! Det var headshot! Ej, nu er jeg væltet. Nu er jeg væltet. Jeg vil hellere have styr på lortet end lort på styret. What? Er det fordi jeg har 100 penge eller hvad? Det er sjovt. Det var da fucking headshot det der! Hvad fuck, man? Altså, what? Hold lige kæft. Det var headshot det der. Hvorfor har jeg 100 penge, hallo? Hvem er der sted? Alonso. Han skal ud til Messi. Alonso! Oj! Nej! Iniesta, din fucking... Motherfucker, Iniesta, man! Så er det derfor, det kom til fucking awardshow, din fucking lille noob, man. Ah, fuck dig, Iniesta, man. Tak for spillet, Fredovic. Sådan det er jo. Han bliver bedre. Hvis han kun har 105 timer, så er det jo klart. Han har lang tid til at blive bedre. Cyberbully, ja, cyberbully. Og du er boosted. True, jeg er boosted. Selv han har i mindste. Prøv at gøre ham. Alfredo Vitsiger. Han har i det mindste sin rigtige rank. Jeg er boosted. Ikke? Der har man forskellen. Guys, prøv lige at kigge på det. Kig på det. Selvfølgelig kunne man det. Jeg forstår egentlig ikke stadig, hvorfor der er 14-årige piger med. Er hun ikke kun 14 år? Lad mig være din Oreo. Du kan være min filur. Og min ul. Nok være min kone. Prøv lige at se det der, guys. Okay. Jeg kan godt se det. Jeg tager det tilbage. Jeg kunne ikke. Marlens, forstår du det med huhu? Do you guys understand Danish? Skamer. Jeg siger, nu gør jeg lortet, og så er det sidste gang. Du bliver til footet, ja. Godt. Er I fucking glade? Guys, her er en kan vand, ikke? Her er en iPhone. Bum, så er der iPhone i vand. Hvad siger I så? Ja, det har jeg ikke set før. Og så tager vi lige op, den skal lige drøbe af. Puh, ja. Er I glade, chat? Er I glade? Ej, det var da. Kruse. I kender alle sammen Kruse, ikke, chat? Selvfølgelig gør det. Alle kender Kruse, ikke? Selvfølgelig kan jeg kende alle Kruse. Det er sådan, at... Kruse, han er blevet en rigtig, rigtig flot sommerfugl. Ja, jeg behøver ikke kommentere på det. Ja. Ja. Ja, jeg vil også ikke kommentere mere på det, tænker jeg.
Nej. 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 I lie to you. I know he's dark, it's not right for you. You can tell me if I'm off, but I see it on your face when you say it. Det är modigt vi matchar. Just word up. Men nu vill jag bara väck. Där kan alla. Shit, nah, ikke sjovt. Overused joke 2016. Ej, jeg kan ikke holde ud. Sorry, jeg kan ikke holde ud. Der er mange ting at holde ud. Har Mark... Michelin. Hun vil have en. Der var det fucking 120 kroner, mand. Og hun er lige sat. Jeg elsker at flette hendes hår. Selvom jeg er 48 år. Åh, dejlige Olga. Nu skal vi danse en polka. Olga. Polka. Olga, polka, Olga, polka, Olga. Og jeg går langt inden. Bare lad være med at gå langt. Lad os lige på det. Jens, skal jeg vise dig, hvordan man smadrer en ting? Skal jeg vise dig det, Jens? Åh, det behøver du ikke. Skal jeg vise dig, hvordan man smadrer mit bord? Jeg siger nej, det behøver du ikke! Det er sådan her. En short. Grineren, mand. Hvad har han? Nej, lol! Ej, jeg glemte ikke at face it. Ej, jeg glemte ikke at face it. Jeg flasher lige. Kort. Nice. Okay, jeg er stadig B. Godt. Pej lortet imod jer. Yes, sæt nogle softboxes op. Nemt. Nu kan I ikke se så meget, men det kan I nu. Sæt kamera op mod jer, og så tænder I kameraet herom. Tænd. Record. Siger I. Hej, bloggen! Velkommen til en ny video. Det er den story time, hvor Boris han var lige ved at knæppe mig i røven, men han gjorde det ikke, fordi at han bare var fuld XD. Husk at like min video og køb min bog, fordi hvis I køber min bog, så tjener jeg rigtig mange penge. Og I er så dumme, I gider at købe min bog. Tak fordi I ser med, guys. Husk at like, abonner. Love you, bloggen. Ses, hej hej. Sådan der. Og så lægger man den op på YouTube. En video om dagen. Hun har det hårdt, fint. Det har hun. Det har hun. Det er rigtig, rigtig, rigtig hårdt, guys, over at arbejde. Så det skal hun lige have noget respekt. Ej, nu skal I... Hallo, jeg er på tirs. I skal tage sammen. Ja, prøv lige at... Jeg er på tirs. Tag fucking sammen. Tag sammen. Ja, tag sammen. Jeg står med at smøre water. Bare det med, bare det med hvad er det, du fra Vestegnen eller hvad? Ja, Vestegnen, shibab. Altså, altså, man kan godt kysse, men det gider ikke sådan... Altså sådan noget... Ej, men okay, så gør det, kom. Åh! Det var ikke kysse, jo. Nej, men kysse. Det... Så gør det. Nu altså, vi gider ikke bare sådan noget... Ej, kæft kram, mand. Mark er en pussy. Bare kæmpe kram. Jeg har ikke nogen pussy. Skal du være? Er du landmand, Carsten? Ja, Carsten. Jeg er uddannet landmand, men jeg arbejder ikke. Jeg så det, han er uddannet landmand. Åh, så er der kys. Åh! Nu har jeg fået det. Undskyld. Ej, jeg kan ikke mere. Hvad er det, der kommer frem? Ej, jeg kan ikke mere. Undskyld. Ej, det er simpelthen. Jeg kan ikke sidde og grine her, men... Nej. Jeg kan ikke sidde. Ej, det var fedt, hvad er det her? Undskyld.
Hvad er det, du får? Hvad er det, du får? Hvad er det, du får? Hold.